Hej allesammen, og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Hvad sket der lige der? Jeg ved det ikke, vi faldt ned på jorden eller et eller andet. Men i dag, der skal vi simpelthen lave sæt til Louis Louisa, Ly, oh, jeg kan ikke snakke, Louisa, Millward, så det er mega fedt, og vi skal lige hjem til hendes hjemstal, da vi ikke har nogen idé, da vi har spundet morlænt, du øhm, hvilket sker ret tit her for tiden. Men i hvert fald, så skal vi lave øhm, sat sæt til Louisa, og hvis du også synes, at jeg får lavet la sæt, så laver jeg desværre ikke sæt til flere, kun min medlemmer af kanalen, da jeg føler, at øh, de, skal, de får lov til at få ekstra. Øhm, så ja, men i hvert fald så øh, har jeg lavet Louisa, vi vil lave nogle sæt og, og hun er masser af dejlige og hun var så så sød op, så vi Åh, oh, en sød rev, den skal vi i hvert fald få brug af. Men i hvert fald, så lad os starte her. Og det er Takker uh, Kammer, så det er fedt, at, uh, at den er her. Så lad os så prøve at lave et sæt til den. Og jeg tænker, at vi skal have noget. Uh, <laughs> et eller andet fedt. Jeg håber, hun har masser af fede ting. Hun har i hvert fald nogle fede sløjfer her. Det kan vi godt lide. Selvom jeg ikke er den største fan af sløjfer. Men måske vi skulle gøre med noget pink eller noget brun. Hm. Hvad kunne være fedt? Hun har i hvert fald indtil videre nogle mega fede farver, man kan putte på. Det kunne også være, at det skulle være noget blå. Det tænker jeg faktisk godt, det kunne være. Men jeg synes virkelig, at hun har nogle... Wow, det gør den ikke pænt underlag. Shit. Hun har virkelig nogle fede farver. Jeg tror virkelig, at vi kan få lavet nogle sets allerede nu. Øhm. af ja, hvad det ligner. Det ser virkelig godt ud, det hun har. Så jeg håber, at vi kan få lavet nogle mega fede sets til de her heste. Øhm, men lad os håbe, hun har et blåt underlag. Hun har det her, men jeg ved ikke lige helt, om jeg vil bruge det øhm. Rumfler hun også nogle herovre. Ej, wow, den er den er så flot. Okay, jamen, så tænker jeg, at vi bare går med det her underlag. Ja, det er okay. Så lad os se, om vi kan finde hendes sadler. Og lad os håbe, hun har nogle af vores yndlingssadler, som jo er de sorte sadler. Hun har i hvert fald en der, jeg tænker, at vi går med den. Jeg tror aldrig, jeg gjorde at den starterhest så pænt før. Men jeg må sige, den er blevet pæn for til, hvad den plejer at være. Men øh, det her det er simpelthen... Åh, oh, jeg slår lige på. Det her er det simpelthen sæt nummer et. Og jeg synes, det er virkelig, det er faktisk blevet flot for til, hvad vi sådan plejer at lave til startehestene, Så øh, det er da meget tilfreds med, hvad vi fik gjort... Øh, fik lavet, skulle jeg til at sige, ja. Um, så ja, nu går vi videre til næste series, og det er Diamond Girl, og den her har jeg også, den er mega sød. Til min har jeg et blåt sæt, men jeg havde engang et hvidt sæt, så jeg tænker, at vi skal prøve at give den et hvidt sæt, da jeg tænker, at det kunne da være mega cute at give den et sødt lille hvidt sæt, um, det ved jeg ikke. Uh, men lad os se igen, hvad hun har af ting, fordi hun har mange forskellige ting. Jeg tænker, at vi bare giver den noget hvidt, og så nogle hvide sløjfer, til har hun egentlig også til foran. eller hvad? Okay, det har hun, men hun har ikke lige noget at matche til. Så jeg tænker at vi bare igen en lille sløjf. I ved godt, at jeg er normalt ikke er til sløjfer. Men jeg tænker at det kan da være meget sødt, den de har en lille sløjf. Det skader i hvert fald ikke. Øhm, men hvor var det hvide underlag, hun havde? Det er jo så lige spørgsmålet. Der. Åh, den er da sød. Okay, så lad os se, om vi kan finde en eller anden. Okay, hun har flere den her. Jeg tænker, at vi bare bruger dem meget i starten. Da jeg tænker, at ja, øhm, yeah. Jeg håber, hun er lidt har sat i system, i hvert fald hun bedst kan lide. Men den er da mega sød med det her sæt. Det må jeg sige. Yes. Oh my god, og den næste sæt, er sådan en flot kanemar. Ah, den er mega flot. Jeg elsker den kanemare. Så lad os se i den. Og den hedder Coco Flower. No. Den skal også have et flot lille sæt. Okay, lad os se, hvad vi kan give den her fede sæt. Jeg tænker, at... Øhm, er der nogle pæne sløjfer, der lige er... Nej, jeg er ikke set den i sløjfe til, men alligevel bruger jeg dem. Hvad for nogle farver kunne være fede til den her? Jeg tænker, den er jo mega flot, den her. Så den skal... Oh, oh, my god, hvor fedt. Den skal have et eller andet mega fedt, øhm, tænker jeg. Men jeg ved ikke lige... Okay, pink var grim til den? Ej, lad os prøve at give den noget pink på. Det havde hun nemlig også nogle underlag med, soja. så jeg. Øh, så det kan du være mega sødt. Vent her, hun ikke... Åh oh, hun har det med til. De. dem tager vi så. Um, og lad os så se med Sadler, om hun har flere af de her sorte nogen, men kan have lov at håbe. Um, jeg ved aldrig. Men lad os se, der var en der. Som sagt, så tænker jeg bare, at vi tager sådan alle Sadler til start med, og så håber på, at hun har sat dem i orden efter, hvad for nogle heste hun bedst kan lide. Men what, det er så spændt så vi har fundet her. Jeg ved ikke lige helt, om det passer så godt til. Det gør det ikke, vi vender om. Ja. Jeg ved ikke, jeg synes, hvis hun har en mere guldsadel, så kan det være, at den passer bedre til. Men det ved jeg ikke lige helt. Lad os prøve at se, om vi kan finde et helt sort hudtøj i stedet. Um, det tænker jeg, at jeg vil jeg klæde den. Hallo, kig lige herover. Okay, sådan der. Det er måske lidt bedre ind. Men jeg synes at allerede, at det nu bliver nogle pæne sæt. Altså sådan, jeg synes altid, at det går lidt skævt i starten. Men jeg synes, at de her tre sæt, vi har fået lavet nu, de er okay. I må gerne skrive i kommentaren, hvad I synes om de her sæt, vi har fået lavet indtil videre. Men øh, lad os gå videre til næste, og det er Lysetanoen fra appen, så det bliver jo spændende at se, hvad, hvad vi kan finde ud af til den. Jeg ved ikke, hvad jeg kan give den, men øh, det må vi prøve at lede efter. Okay, så jeg glemmer hele tiden, at jeg har den her rev, men jeg skal også lige se, om hun har tasker eller et eller andet. Fordi hvis hun har... Okay, hun har en hvidtask der, men jeg tror ikke rigtigt, at hun har flere tasker. Så sådan er det jo. Men hvad kunne vi finde på at give den her? Måske et brunt sæt. Det kunne måske være pænt til den. Men det ved jeg ikke lige helt. Det kunne også være, at den ikke skulle på, at det ikke lige er den. Så jeg tænker, at vi prøver at finde et underlag til den først. Mm, hvad der kunne være pænt til den? Jeg ved det ikke. Den her kunne måske være meget pæn. Ja. Jeg, jeg ved ikke, jeg ved, hvad det er fra. Og det er det sæt til... Ej, hvor pænt! Shit! Det kan jeg godt lide. Ej, det er cute. Okay, så lad os se, om vi kan finde en sadel, der matcher til. Jeg ved ikke helt, om den skal være brun, øhm, eller hvad den skal være. Det kunne godt være, at vi skulle tage den første sadel. Uh. jeg ved ikke helt, om de passer til, altså sådan til underlagene. Det kan godt være, at de sådan, åh oh, shit, hun har mange de pæne sorte sadler. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide. <laughs> um. men jeg ved ikke lige, om vi skal gå med, vi tager sådan en her igen. Det, altså, vi elsker den sæde. Og så tænker jeg, at vi tager det her til, for jeg kan godt lide, at den er sådan lidt brun og sådan. Det passer godt til, fordi den er også lidt, du sådan sort i det, og ja, det der er da meget fint. Det har sat så, der sådan lidt i tvivl, men jeg ved ikke helt, om sadlen passer til underlaget, men det ser da meget godt ud, men er det er virkelig nogle fede øh, underlag. Er det her fra Jorviks Ridderven, det kommer, eller, eller hvad? Hvis I ved det, så må I meget gerne skrive det i kommentaren, for det gør bare mega glad, hvis jeg fandt ud af, hvorhen man kunne købe sådan nogle, fordi jeg kan godt lide underlag. Og det kunne være, at jeg skulle have det til en anden hest. Men nu skal vi have lavet sæt til Bad Boy. Uh, ba Boy, tror jeg, man siger. Okay, lad os se, hvad vi kan finde til den. Det kunne godt være, at den skulle have noget af sådan, du ved, et åbent øh, hovedtøj så prøver vi også noget, ud noget helt nyt. Så lad os se, om vi kan finde en hvid sadel, der kunne være pæn til. Den er den var mere silver, og jeg ved ikke lige helt, hvis det kunne være meget pænere, hvis du kunne finde en hvid sadel. Men det tror jeg ikke, hun har. Så vi må overleve med silver. Nej, vi går tilbage. Vi finder et andet hovedtøj. Okay, den var her hernede. Vi vil ikke rode. Så lad os se, okay, så var der den sadel, der er matchet til det her hovedtøj? Eller vent, hvad? Hallo, kig op. Kig op. Tak. Hallo. Hallo. Okay, der var et sadel til, så jeg tænkte, kan vi give den med at matche sadlen? Og så prøve at finde et underlag via det. Det kunne være lidt fedt, hvis jeg kunne det. Um, jeg, jeg ved ikke, hvad der kunne passe til. Jeg har ingen idé. Men det skal nok blive godt. Det lover jeg. Nej, jeg ved ikke. Det sorte det kunne måske gå an. Jeg synes bare generelt, når man har sadel, eller underlag på arab, øh, så synes jeg, at den ligger lidt mærkeligt på den. Så det ved jeg ikke lige helt. Hvad hvis vi gør ved det? Og oh, hun har flere hvide underlag. Interessant. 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 Så det kunne godt være, at vi skulle give den den her på. Men jeg ved alligevel ikke. Det kunne også være, at vi bare skulle give den et hvidt underlag på. Jeg tænker bare, at vi giver den hvide på, og så bandage. Skal... Nej, den har hvide sukker så det tænker jeg er nok. Så ja, den her, den er jeg også lidt i tvivl med. Jeg ved ikke, jeg, jeg, jeg ved ikke med farverne, så jeg rapper sådan. Jeg er ikke så god til pinturrapper. Min anden pinturrapper, jeg har selv, den er også helt, øhm, der ved jeg ikke lige helt, hvad jeg lavede der. Så er det simpelthen blevet Stormwinds tur, og spændende, spændende. Så lad os se, jeg tænker, at den skal have den her rev i. Hun havde godt nok kun én taske, men altså, den her, den er sød, og den skal have reven, og sådan er det bare. Så lad os give den den ene taske på, som hun havde, og hvor lå den, den lå der. Åh, oh. nå, den havde jeg allerede på, men så kan det være, at den skal have grøn i stedet. Det ved jeg ikke helt, men lad os se en gang her. Skal den have det her sæt på? Det er mega cute til den, så det kunne godt være, at hvis du giver den... Hvad? Hvad? Havde den allerede bandage på? Jeg får men jeg tænker bare, at det, nej, det kan også være, at den skulle have sådan på. <laughs> jeg ved det er ikke helt. Det, er. Øh... det kunne også være fedt, hvis hun havde bandage eller til den. Men det tror jeg ikke, hun har. Det kunne også være, hvis hun går med noget hvidt. Jeg så, at hun havde flere hvide, men det går måske også lidt for meget i et med manen, Og det bliver måske sådan lidt... Nå, det kunne også være, at den skulle have pink på. Men så tror jeg, at vi skal have det her set igen. Øh, og så underlaget til. Og så skal vi lige have den sorte sæddelse, hvilket der var mange af, og hvilket var mega fedt. Så lad os se. Bum. Og så et sort hovedtøj, hvis det er muligt. Og få et lille sort hovedtøj, det kunne være pænt til den. Der var der et. Og så lad os prøve at tage den der hvide taske på, og så rev'en. Og den registreret igen. Sådan der. Jeg ved ikke helt, tasken den passer ikke så godt til, um, men den grønne passer mindre til, Så altså, jeg. føler, at den der passer bedst ind. Øhm, af dem der. Men lad os se, om den har en eller anden sløjf, den skal på. Nu er det jo pink, så var med at give den en blomst. Nå, ej det er sødt, det kan jeg godt lide. Jeg gør godt lide, når ponyerne de har sådan lidt en cute ting over sig. Og nu har den en lille rev med sig, så det kan bare ikke blive bedre. Så er det simpelthen blevet big dollar øh, tur, så øh, lad os se, hvad vi kan finde til den. Og jeg synes, det begynder at knive lidt nu, for nu har vi givet allerede mange sæt. Hun har stadig mega mange fede ting. Men nu begynder jeg at være sådan et, hmm, hvad skal vi give dem nu? Så lad os se, om vi kan finde et eller andet fedt igen og give den på. Jeg begynder nemlig at være sådan lidt, hmm, hvad kunne vi give den på? Men jeg ved det ikke lige helt. Ja, det kunne være, hvis du kunne give den nogle af de her speciale underlag på. Oh my god, hvad hun havde? Okay, det passer ikke så godt sammen. Men så må du lige overleve det. Jeg synes helt glad, at du skal have et, øh, et, underlag, der matcher til bandagen, for det var mega sødt til den, det er jeg sikker på. Ej, den har en blomst i hovedet. Kan vi ikke? Åh, oh, hun har kæledyr! Men hun har ikke flere tasker. Det er lidt trist. Men lad os se, om hun ikke har en blå blomst i stedet. Meget bedre. Og ham. Ja, det passer ikke til. Ej, hvor den sød. No. Ej, den er virkelig, virkelig kær. Den kan jeg godt lide. Jeg ville bare ønske, at den havde en blå taske, så kunne den få en lille dyr med. Det kunne være mega sødt. Så øhm, um så fik vi simpelthen også givet den et sæt. Og jeg har lige sorteret de andre, fordi jeg kan ikke lide, at de står uorden for lang tid. Og nu er det magisk kæst, at den skal have et mega fedt på. Og wow, hvor er den sød med rosenknopper. Jeg har aldrig set en øh, Sony med rosenknopper. Men det er da mega sødt til den. Men lad os se, om vi kan give den et sødt sæt eller et eller andet. Så lad os se. Hvis vi nu går ind på bandager og kigger. Nu har vi godt nok ikke flere pinke underlag, tror jeg. Hvilket er lidt trist. For det kunne være mega sødt til den, tror jeg. Øhm jeg begynder at være sådan lidt, hvad skulle vi give den? Okay, så jeg tænker, at vi går med det her sæt øhm, til den. Og med de her bandage, jeg ved ikke helt, om det passer til, men jeg føler, at det er alligevel det, der passer bedst til den. Og den her, den har noget lidt over sig, og jeg tænker, at jeg godt lige, at den har nogle farver. Nu når det ligesom er en magisk kist, øhm, Men jeg kunne godt tænke mig et lidt mere farvet en farvet Så jeg tænker, at jeg vi går med den her, fordi jeg føler ikke, den der helt hvide den passer så godt til den her. Så jeg tænker, at det her, det er faktisk okay. Den bliver meget, meget sort i det, men ja, det, det er måske okay. Og hvis ikke øh, du så vild med Louise, så er det mere end velkommen til at om. Det er bare et, et forslag, et, en, et, en for... Hvordan kan jeg sige det? det jeg, jeg, prøver, jeg giver bare forslag til, hvordan hesten eventuelt kan se ud. Og nu så tager vi dem lige, og vi er allerede godt på vej. Så nu kan jeg se, at vi skal ned til en fjordhest, en hvid en, og det har jeg aldrig prøvet at give sæt til før. Så det skal nok blive spændende. Okay, så lad os se, hvad vi kan give den her. Jeg håber, vi kan give den et eller andet mega fedt sæt. Øhm, jeg, jeg kunne godt tænke mig noget blå. Eller, åh, jeg, jeg ved ikke, har, hun har ikke et underlag til den her. Det er lidt en skam, det kunne være mega pænt til. Men, væk, åh, det her kunne også være pænt til. Hun havde jo et ekstra sæt af det. Det kunne virkelig, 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 virkelig være pænt til den, tror jeg. Så det tænker jeg, vi går med, fordi det kunne være sindssygt pænt til den. Altså, det er sådan, det, det er det bare, altså. Det kan ikke være grimt til den, det kan jeg godt lige sige. Så et bum, og så skal vi være et sort hovedtøj til, og bum. Nej, hvor er det en kær, det er virkelig, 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 virkelig sødt til den. Det kan jeg virkelig godt lide til den. No. Så skal den normale fjordhæs have et outfit. så det skal vi også lige se, om vi kan give den. Hvad det kan være, det ved jeg ikke lige helt endnu. Men lad os prøve at lede lidt. jeg ved det ikke, grøn kunne faktisk være pænt, men den har ikke bandage, så Jeg kunne rigtig godt tænke mig at fyre hesten fik vendage. Da jeg føler at jeg bare sådan, at det ekstra cute til den. Men den har det ikke helt. Så jeg tænker, at vi går med grøn alligevel. Altså det er, sådan, det er mega pænt til den, og det er nok bare sådan... Ja, yeah, det går jeg bare nok mest med. Og nu spørger den, nej, jeg tror, jeg har brugt alle de mega nice sadler. Nej. Så går det kun galt, venner. Nu er det, nu er det ikke godt. Nej, nu begynder at sætte sådan rigtigt at blive mega grimme. Når der er ikke er flere pæne sædler Eller de er er okay, men jeg ved ikke lige, hvordan jeg skulle kunne lave et sæt med dem her Så det er jo spændende Okay, kan vi ikke prøve at lave et eller andet med det her underlag? Så det er måske lidt mere øhm, unikt-agtigt Det kunne være, at vi kunne lave et eller andet mega fedt på den I don't know, men lad os lige med til at prøve øhm, Hvis nu der var et eller andet som den her Jeg tror nemlig, den matcher til og hvis hun så havde et eller andet hovedtøj, der også matchede det, så kunne det være mega godt. Man kan i hvert fald have lov at håbe, at hun har. Så lad os se. Nej, det er der ikke. Men det her hovedtøj, det er virkelig pænt. Så det får den. Jeg tænker godt, det kan passe lidt til. Så det, ja, det tænker jeg, det er fint nok. Okay, det blev okay. Men nu begynder at sætte sådan, at jeg var knap så pæn. Der er et hvidt sæt tilbage, og den kunne jeg rigtig godt tænke mig at give hendes friser men der er ikke nogen pæne sadler tilbage, så jeg ved ikke lige helt, hvad jeg gør. Men øh, ja, okay. I det mindste bliver de første heste øh, pæne. Så hvis du er derude, du er medlem, og du gerne vil have lavet sæt øh, så sæt dem i pænt række. for jeg tager altid den her vej rundt, hvis øh, du gerne vil have, at jeg går efter at lave pæne sæt til bestemte heste. Og som sagt, så laver jeg kun sæt til medlemmer nu, og øh, I skal have over seks heste som medlem, hvis de har fem, så går det. Men øh, ja, men øh, det bliver spændende at se. Og det er også en speciel man, jeg har aldrig set nu, de, den her man på den her historie. Men lad os se, om vi kan give den et eller andet sødt. Det kunne være mega sødt, hvis vi kunne give den et pink set. Men hun har ikke ikke pink underlag. Prøv at... Nå, jeg troede lige, den havde en <laughs> Det var bare noget bagved. Men det kunne også være... At... Jeg, det har vi aldrig gjort før. Men lad dem gå uden sadel. Det har vi aldrig gjort før. Øhm, det kunne bare være mega sødt til den, tænker jeg. Hvis nu bare vi kunne finde et pænt hovedtag til. Som det her. Det er jo sådan lidt pink. Det er det pink. Og så. Kunne det være pænt til den. Fordi at. Øh, det kunne det bare være. Og så en eller anden pæn slave til. Æh Fordi jeg tænker bare. At det kunne være sødt. Det prøver vi. Øhm, det har vi aldrig gjort før. Hvor den har ret uden Men det tænker at vi gør den her gang. Fordi. Øhm ja. Jeg ved ikke hvad jeg ellers vi skulle gøre. Fordi jeg tænker. Jeg synes jeg vil bare ikke ødelægge den her hest. Jeg elsker ponyer. Og den er mega cute den her. Så den nu prøver jeg bare at gøre den så pæne som overhovedet muligt, øh, så jeg håber virkelig at det her det går, men jeg ved det ikke, man kan lade håbe, <laughs> så yes, og nu er det til arkitekten, og det er en skam at den ikke bliver pæn, åh oh, nej den er kun cool level 1, Louise jeg håber virkelig at du finder et pænt sæt til den, fordi at jeg kommer ikke til at gøre den særlig pæn tror jeg, det er lidt svært med de sadler der tilbage Um, men jeg synes, de første det bliver sindssygt pæne. Så lad os håbe, at nogen kan redde den her. Det er jo guldfisken! Yay! <laughs> um, jeg synes, guldfisken er er mega sød. <laughs> men okay, lad os prøve at give den noget brun på. Det kan være, at vi kan redde den på den måde. For jeg vil rigtig gerne gøre den her pæn. Jeg elsker en akateke. Jeg synes, de er mega smukke. Um, så jeg vil bare redde den på bedste måde. Okay, det her ligner noget, der godt kan blive til noget. Hvis vi kan finde et pænt underlag til. Nu ved jeg ikke, om jeg kan. Men jeg håber virkelig, virkelig meget. Um, jeg føler bare, at den er, sådan, den er virkelig brun. Så den springer meget ud. Øh. Okay, jeg ved godt, at jeg sagde, at jeg vil gemme den til friseren. Men lige nu tror jeg, at det bliver pænt til den her. Ja, det tror jeg, at det gør. Fordi jeg føler bare sådan, at det er måske... Nu græd hun godt nok på friseren. Men den her, den er level 1. Og hvis hun gerne vil beholde min sæt... Wow, den er egentlig tynd, mand. Jesus. Så føler jeg bare, at den her skal have et pænt sæt. Det kan godt være, at du laver om i det, men det er også helt i orden. Men øhm det er da okay, det her. Sadlen er bare mega kraftig, synes jeg. Den er sådan virkelig, virkelig kraftig, og man kan tydeligt se, at den er der. Øhm, så, ja. Åh, oh, det er en big i en rainbow dash. Uh, lad os se, om vi kan finde et pænt sæt til den. Okay, lad os se, hvad vi kan, kan gøre med den her. Jeg tænker, at vi har ikke givet et gul sæt til nogen. Og jeg ved godt, at gul er nok ikke lige den pæneste farve til den her. Men jeg tror, vi kører med gul til den her. Og vi har heller ikke rigtig nogen sadle, vi kan benytte os af. Men øh, vi prøver, at vi gør vores bedste, for at vi kan gøre dem så pæne som overhovedet muligt. Så vi tager den her sted, og så et brunt hovedtøj, kunne være mega fedt, hvis vi lige kunne vente hvad. Passer det ikke til der sad, når de må? Øhm, et pænt brunt hovedtøj. Den her, den er igen meget kraftig. Øh, så jeg ved ikke lige helt, altså indtil videre er det helt klart, den jeg går med. Men jeg kunne da godt lige tænke mig, øh, øh Ja, okay. Nå, men så går vi med den her, selvom den er en lille, lille smule kraftig, men ja. Okay, jeg synes faktisk, at det går okay med at få lavet sæt til de her heste. Altså, det kunne være gået værre, så tag lige et moment, før, at det er gået. Jeg tror, det er første gang, det er gået så godt med at lave sæt, vil jeg sige. Så har der været nogen, hvor de er blevet mega pæne, og så er der andre, altså sådan, hvor der er kun en eller to, og så er de blevet mega pæne. Eller også, eller nogle flere, og sådan, men så ellers resten er grim. Men jeg synes, det er gået... Okay her, og hvis I er jo egentlig, så er I mere end velkommen til at skrive i kommentaren, bare skriv øh, jeres meninger, det det elsker jeg at læse. Um, men lad os se, om vi kan gøre noget fedt ved Mini parrot En gang her. Um, okay, lad os se en gang her. Kunne den ikke være sød med noget hvid? <laughs> det ved jeg ikke. Men uh, lad os se. Ej, nej, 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 Okay, så lad os se, om vi kan finde. Okay, den her. Det her underlag. Det kunne også være noget grønt. Det er noget, vi aldrig får sat. Så den her får grønt. Ja. Uh, yeah. Igen, nu får vi problemer med solen. <laughs> det er ikke så godt øh, det her, faktisk. Så jeg til, ej, nej, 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 nej. Den her, den, jeg føler bare sådan lidt, den ødelægger underlaget på en eller anden måde. Og det er ikke så godt. Så, ja, okay, det må også altså være, det her vi går med. Det er ikke så flot. Det kunne jeg i hvert fald have været bedre. Men sådan må det jo være nogle gange. Okay, undskyld, men... Ja, det er ikke så godt. Okay, <laughs> jeg vil købe en ny sadel. Og ja, jeg ved ikke lige, den her heste gør nok ikke sådan lige det bedste. Men hvis der er nogen af jer, der kan lide det, så må jeg gerne skrive noget i kommentaren, for det kunne være mega fedt, hvis, uh, hvis, I kunne lide nogle af dem her. Men nu mangler vi simpelthen kun to heste, og det er en Morgan, og oh, jeg ved, jeg elsker Morgans. Og så er det en friser, den er okay, men jeg elsker Morgans. Men der er ikke nogen gode sæt tilbage nærmest, jeg føler lidt, at altså, der er nogle pæne underlag eller noget, men jeg kan ikke rigtig matche pænt sammen. Så jeg ved ikke lige, hvad jeg gør, men jeg tænker, at den skal have noget blåt. Den skal have noget blåt. Vi kan måske godt lave et nogenlunde set til den, hvis vi er heldige, uh, men det er på, at jeg er, så jeg ved ikke lige, hvad jeg gør her. Den får noget brun på, så må vi se, hvor langt vi kan nå med det her. Er der ikke en mere brunt hovedtøj, det vil gøre det lidt federe. Okay, det her er nok... Ved du hvad, den får en brun med pink, det er også mega fashion, ja. <laughs> nej, hvor det er slemt. Det passer bare overhovedet ikke sammen. <laughs> altså, jeg synes, den blå farve passer mega godt til den. Så hvis jeg en dag skal have den der Morgan, så skal jeg i hvert fald også blå til den, ved jeg tro. Og øh, fem år senere, så har jeg bare ikke købt blå til den, så jeg købt den en helt anden. Men jeg kunne godt overveje at købe en blå. Og nu har vi jo så ikke hvide mere til den her frise, hvilket er mega trist, jeg ikke har. Men så må vi give den et eller andet, andet mega fedt. Det skal nok gå. Det skal nok gå, venner. Øh... Ja. Det passer bare ikke Jeg synes bare den skal have bandage på Kan vi så ikke finde et underlag, hvor det kan, kan gå? Agtigt sådan Den her, det kan lige gå Det kan lige gå Og så det her hovedtøj, det kan lige gå Det kan lige, okay ved du hvad Vi, vi kører med hvid nu, sådan der Det blev godt nok først. Og det var den sidste hest, vi fik lavet. Så nu skal vi, som altid, når vi laver sæt, så skal vi lige have en lille rundvisning for alle de hest, jeg har lavet. Og øhm, så må I godt skrive i kommentaren, hvilken en af jeres hester jeres yndlings. Men øh, lad os lige tage et kig på alle hendes heste og se, hvordan det endte ud. Okay, så vi starter her, og jeg synes faktisk, det startede mega godt ud. Um, og jeg vil helt klart sige, at de første, de er helt klart min yndlings. Jeg synes, de her tre, de blev mega gode. Den her, den var sådan lidt, den blev okay, men der er et eller andet ved den, jeg ikke lige ved, hvad jeg skal sige til. Um, den her, det var heller ikke så godt. Det kunne have været bedre. Den her, synes jeg, blev mega, mega sød. Jeg tror, det er virkelig også en af mine yndlings. Jeg ville selvfølgelig sø sådan her pink taske, men det er okay. Den er blevet også sød. Jeg vil bare ønske underlaget, og underlag bandagerne passer sammen. Men det er også okay. Den er blevet også meget fin. Den blev bare meget mørk i det, og det ved jeg ikke, om det, ved, det går for meget ind i den, når den i forvejen er sådan lidt mørke, brun i det. Så det synes jeg er lidt af en skam, men sådan det er. Den her, den blev også mega cute. Solo star den blev mega flot. Det er nok også en af mine yndlings. Og så går vi ned den her, det, det, det var her, det begyndte at gå lidt galt, det her blev okay, her blev det også okay, um, her blev det, jeg ved ikke lige, hvad der skete, det her blev faktisk overraskende pænt for det, var jeg troede, det kunne have været bedre, meget bedre, men det blev okay, og uh, det her, det, ja, her begyndte bare at gå ned ad bakke, som I kan se, det endte lidt galt, især også her med Morgan, det blev lille hovedsøjserne, og den sidste blev frisat, som, det det blev okay. Jeg vil bare ønske et andet underlag og en anden sadel. Så. Men sådan det, men det er i hvert fald alt for den her video. Jeg håber at vi virkelig nød den. Husk at like og subscribe, og husk at slå klokken til, så du kan følge med i mine videoer. Og så kan du måske være den første, der ser videoen. Men i hvert fald, så ses vi i næste video. Ha' det godt, indtil vi ses igen. Hej hej!